den allerførste gang. Tror I, hun kommer? Hvem? Anja, selvfølgelig. Det er nok en pæn jagt, Anja. Tak. Det er den pæneste, jeg har set hele aften. Kærlighed ved første hit. Jeg tror ikke, Anja hun går rundt og drømmer om en 16-årig første gear. Der er aldrig været set med andre end klør 5, vel? Jeg er ved at være lidt træt af Anja og hendes jomfru pis. Kan du ikke prøve at forberede hende? Forberede? Du ved, giv et råd eller to. Du vil fortælle en pige, som du stort set ikke kender, at hun ikke må gå i seng med sin kæreste. Ja. Fed plan, Victor. Jamen, han elsker hende jo ikke. Hallo, hvornår er det blevet et krav? Victor? Jeg kan vel ikke få et glas. Men... Ellers så? Ja, og så nogle... Kondivand. Victor, er der noget galt? Og det spørger du om. Kærlighed ved første. Fik du pillet lidt ved nogle gode jæder? Så er det godt. I biografen til efterårsferien.